City Arp, NTD, panel 06, CTC, mode 5. Safing in work. Roger, 10, coming in work. NTD, GLS. Bodyguard. Super spændende thriller med Kevin Costner, Whitney Houston og masser af god musik. Nu kun 169,5. Superbrugsen. Frisk med det hele. Også med prisen. Undskyld, kender de den nye Corolla? Ja, selvfølgelig, kender vi den. Der er den jo, den nye Corolla, de er back. Også med airbag. Det har jeg også. Den fortsætter der med ABS-bremser. For sikkerhedens skyld, altså. Så er man sikker. Min kone bliver bare flyvsk. Tror du, far kan lide den? Ja, mor. Han er vist ikke den eneste. Øj. Sygt så! Det er helt på toppen. Stille! Toyota. Danmark har en avis, der går bag de flimrende tv-billeder. For det er ikke nok at se, at det brænder. Det er også vigtigt at vide, hvorfor det brænder. Derfor har Jyllandsposten flere korrespondenter i udlandet end noget andet dansk dagblad. Læs Jyllandsposten, Danmarks internationale avis, hvis de vil vide mere. Kellogg's Cornflakes præsenterer Cornelius Hanegal. Intet får dig ud af fjerne som Kellogg's Cornflakes. En del af et varieret morgenmåltid. Skovmandskjorter i 100% bomuld, kun 49,95. Og der er masser af andre gode tilbud i dagens efterårskatalog. Derfor